leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Wadden, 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 wadden. Leegje, leegje. Bolt, bolt. Via, via, pu, pu, club, club, win, win. Efra, efra, godt, godt, her, her, vaden, vaden. Ja, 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 ja. Indføre, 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 indføre. Lade, lade, lade,
lade pæn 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 parkere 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 spille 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 videnskab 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 se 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 takke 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 ja ja i i indfører indfører lade lade pæn pæn parkere parkere spille spille videnskab videnskab se se takke takke til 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 varm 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 vis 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 velkommen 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 bror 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 kontroller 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 klasse klasse
klasse, klasse, komme, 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 komme. Undskyldning. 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 Til. Til. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Du. Du. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Et hår. Et hår. Et hår. Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Oh. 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 Noun. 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 Et hår. Lyt. Lyt. Midten.
Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient.
Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. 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 Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. Voldsom. Voldsom.
voldsom, kæmpe, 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 placere, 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 glide, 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 ild, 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 stolt, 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 hest, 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 over, over, mening, mening, enig, enig, voldsom, voldsom, kæmpe, kæmpe, placere, placere, glide, glide, ild, ild, stolt, stolt, hest, hest, bibliotek, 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 forskel, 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 hvad som helst, hvad som helst, hvad som helst, hvad som helst, frivillig, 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 fantastiske, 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 række, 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 bygning, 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 viske, viske,
Viske. Viske. Stadig. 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 Aktivitet. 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 Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask.
Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Eksempel. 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 Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel. Eksempel. Eksempel.
Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 Størrelse. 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 Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. Sommetider. Sommetider.
Sommetider. Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. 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 HR. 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 Sæbe. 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 Kage. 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 Kaste. Kaste.
Caste. Caste. Skrig. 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 Støj. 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 Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj. Støj. Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Banan. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær.
Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Banan. Banan. Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Snemand. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig. Snemand. Snemand. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive.
Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Løber. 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 Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. Født. Født.
Født. 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. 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 Som. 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 Vælge. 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 Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig.
Skynde sig. Skynde sig. Hen. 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 Ferie. Ferie. Ris. Ris. Invitere. Invitere. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. Han. Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder.
Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. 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 Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav.
Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Lægge. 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 Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Net. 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 Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Lægge. Lægge. Bygge. Bygge. Brun. Brun. Klar. Klar. Net. Net. Berømt. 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 Venstre. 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 Lige. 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 Kontor. Kontor. Kontor.
kontor, stolpe, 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 stolpe. I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Langt. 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 I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Vol. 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 Berømt. Berømt. Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. Stolpe. Stolpe. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. Gade.
gade, gade, følge, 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 allerede, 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 antyder, antyder, mens, mens, sinde, sinde, imponere, imponere, postkort, postkort, jernbane, jernbane, at vise, at vise, gade, gade, følge, følge, allerede, allerede, passer, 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 eksamen, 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 hårdt, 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 færdig, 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 tidlig, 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 rut, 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 fordi, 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 opdag, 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 hjerte, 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 ø, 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 passer, passer, eksamen, eksamen, hårdt,
Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning.
Lavermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Lavermad. Lavermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. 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 Gul. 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 Langsom. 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 Efly. Efly. Efly.
Fly. Udenlandsk. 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 Marked. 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 Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. Hale.
Hale. Hale. Sammen. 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 Tabe. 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 Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt.
halt, kommunikere, kommunikere, bevæge sig, spørgsmål, spørgsmål, svag, svag, billig, billig, gemme, gemme, kold, kold, i aften, i aften, i aften, i aften, himmel, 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 penge, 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 synes, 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 barn, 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 tur, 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 siden, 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 ben, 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 sæt, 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 sætte, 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 i aften, i aften, himmel, himmel, penge, penge, synes, synes, barn, barn, tur, tur, siden, siden, ben, ben, sæt, sæt, sætte, sætte,
Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Udenfor. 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 Romskib. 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 Mærkelig. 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 Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. Internetside. Internetside.
Internetside. Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Ein. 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 Jord. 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 Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. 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 Glinte. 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 Også. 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 Andet. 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 Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. Klippe.
klippe, klippe, saks, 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 søge, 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 særlig, særlig, glinte, glinte, også, også, andet, andet, cirkel, cirkel, tegneserie, tegneserie, skjule, skjule, klippe, klippe, saks, saks, søge, søge, betyd, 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 pas, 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 ensom, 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 feber, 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 medicin, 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 bestyrelse, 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 løbende, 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 ski, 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 digt, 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 sjov, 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 betyd, betyd, pas, pas, ensom,
ensom, feber, feber, medicin, medicin, bestyrelse, bestyrelse, løbende, løbende, ske, ske, digt, digt, sjov, sjov, favorit, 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 karakter, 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 klipning, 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 markør, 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 maskot, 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 opmuntre, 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 begivenhed, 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 ryste, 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 kone, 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 henad, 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 favorit, favorit, karakter, karakter, klipning, klipning, markør, markør, maskot, maskot, opmuntre, opmuntre, begivenhed, begivenhed, ryste, ryste, kone, kone, henad, henad,
Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Sag. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Sag. Sag. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. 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 Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. Køretøj. Køretøj.
Køretøj. Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. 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 Tre. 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 Stof. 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 Høre. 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 Rådgiv. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Øm. Øm.
Hals. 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 Tandpine. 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 Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende. Hals. Hals. Tandpine. Tandpine.